Så. Så. Prøv lige at se her en gang. Kommet blomster, planter og lidt sådan. Og jeg skal lige have fjernet det der, fordi når man er i gang med at sætte planten i, så røg der altså lige en hel masse jord ned. Og det kan man altså ikke undgå. Men det kan jeg jo bare feje op igen. Men jeg har længe tænkt på, at jeg skulle have nogle rigtige blomster. Altså jeg har været rigtig dårlig, og jeg er stadig rigtig dårlig til at passe på blomster. De dør sgu. Jeg holder sgu ikke øje med dem. Men nu har jeg sagt til mig selv, at det skal jeg prøve, fordi, og I må jo lige, i kommentar, der må I jo lige svare, hvad synes I, altså, hvad har I gjort jer erfaringer? Altså, har I rigtige planter? Har I kunstige planter? Altså, alle kunstige planter, jeg havde. Jeg har kun en enkelt tilbage, og det er en stor en, jeg har. Og den ser meget levende ud, altså. Men jeg har sgu sagt nej til kunstige planter, fordi der var ikke noget duft i dem, der var ikke noget liv i dem jo, altså det var kunstigt. Så det var lidt faktisk øjenåbner for mig. Jeg skal da bare jeg skal øve mig. Det er en øvelse. Og det er noget, jeg har sat mig til. Men jeg har også sagt til mig selv, at jeg skal ikke være hård ved mig selv. Fordi det er en ny ting, jeg er i gang med at gøre. Det er noget, jeg ikke er god til. Så det skal vi lige vende os til. Og hvis det er, at de dør, jamen ved du hvad, så kan jeg skulle lige så kan jeg bare købe nye igen og igen. Så det er ikke fordi, jeg skal begynde at få det helt vildt dårligt. Det er ikke det handler om. Men jeg synes bare, at levende planter kan gøre noget helt fantastisk end døde planter, en kunstig planter. Lad os nu sige kunstig i stedet for. Så ja. Så det jeg er blevet enig med mig selv er, at jeg skal ikke have nogen kunstige planter mere. Jeg skal have, de her. Dem her er købt i Kvickly. Og altså både Netto og Lidl og Føtex, altså you name it, de har alle sammen hele tiden planter. Og lige om lidt, så vil jeg vise jer ude ved min indgang, så har jeg også sat en plante, jeg har købt, og det er blevet så smukt. Altså, så de kan noget. Så man skal ikke, altså det kræver lige lidt selvfølgelig, ikke? Men ja, jeg sætter lige den her, så vil jeg lige vise jer. Sætter den lige ind i potten.